Start din skulderrutine med at lave de her helt simple armsving. En skulderrotation fremad. Og fortsæt derefter med at gøre det i den anden retning, altså bagud. Derefter går du videre til armsving her fra side til side, som også lige giver et stræk for bagsiden af din overarm, også kaldet din triceps. Så følger du op med de her shrugs, altså hvor du trækker skuldrene op til ørerne, som skal styrke din trapeziusmuskel, som også er en form for nakkemuskel. Fokuser på at få skuldrene så højt op til ørerne som muligt i en kontrolleret bevægelse. Derefter laver du en skulderdepression, altså en sænkning af dit skulderblad. Løfter armene så langt op som muligt og prøver så aktivt at trække skulderbladet langt ned. Tænk på, at det skal ned i baglommen. Det her vil også aktivere den brede rygmuskel. Så går du videre til en retraktion af dit skulderblad. Så her forsøger du uden at bøje dine arme og trække armene tilbage, så skulderbladene mødes. Du skal forestille dig, at du nærmest skal knuse en valnød lige mellem skulderbladene. Og i modsætning til før, hvor du prøvede at trække skulderbladene ind mod hinanden, skal du her i scapular push-ups trykke skulderbladene væk fra hinanden. Det gør du enten i en planke her på knæene, eller i en planke, hvor knæene er fri. Og så trykker du hænderne ned i gulvet, så skulderbladene kommer så langt væk fra hinanden som muligt. Forsøg at holde skuldrene væk fra ørerne. Så går du videre til liggende IYTM. Du starter med at løfte armene op over hovedet i en lige vinkel, så lidt ud i en vinkel, så du ligner et Y, ud til siden, så du ligner et T, og ned langs siden, så du nærmest skaber en M-form. Hver gang du laver et løft, så tænk på at trække skulderbladene lidt væk fra ørerne, så du har kontrol over dit skulderblad. Spænd i ballerne, mens du gør det her, og hold tæerne samlet. Videre til floor slides. Start med lige at spænde i maven, nærmest trække halebenet ind under dig selv. Så starter du med armene strakte over hovedet og har kontakt med håndleddet i gulvet hele tiden. Hvis albuerne kommer for langt ned mod hoften, så vil dit håndled slippe gulvet. Det vil betyde, at du ikke har nok mobilitet til at komme helt derned. Så forsøg at holde håndleddet i gulvet under hele bevægelsen. Hvis det begynder at slippe, så er bevægelsen blevet lidt for stor, så er albuerne kommet lidt for langt ned mod hoften. Til sidst skal du lave de her indad rotationer, hvor armene er i en 90 graders vinkel, og så trykker du håndfladerne så langt ned mod hoften som muligt, uden at skuldrene eller albuerne slipper gulvet. Du kan også vælge at holde strækket ved at holde hænderne foran dig lige i 10 sekunder, eller bare lave 10 langsomme gentagelser som her.